December er som regel en kold måned. Det kan gamere godt lide. Det betyder nemlig, at de kan sidde indenfor og spille computer og udfordre hinanden. Det gør Mr. Fausing og Emil fra indiespil.dk hver dag i december frem til juleaften. Halløj, folkens, og velkommen til Mr. Fausings YouTube-kanal. Det er mig, som er der, Mr. Fausing, og det er ham, som er der. Altså Emil fra indiespil.dk. Ham, som er der, indiespil fra Emil. Går der, så vi dig lave min tweet. Ja. Du var pissegod til det. Det var godt. I dag, der skal jeg gøre det. Ja. Og Emil, han har fået lov til at vælge, hvad for en video det skal være, og han vælger jo selvfølgelig Shake Soda Tate. Og hvis I ikke ved, hvad det er, så kan I se lidt op. Beams. Det er så sjovt at se. Så derfor gør jeg det. Derfor gør jeg det. Ja, jeg læser dem bare fra en ende af, og så tager vi den derfra. Hvem er soda, Jan? Hashtag no hate. Ikke hate, du bare så nu. Jamen, soda er så dum. Shit, den er god, Fausing. Glæder mig til, den kommer på Spotify. Hate, hate, hate. Okay. Bedre end originalen, 100p. Og med det, der håber jeg virkelig, I får en fantastisk lækker dag. Og i morgen, der kommer der flere sjove ting for os af. I skal i hvert fald have tusind tak, de er med. Indtil næste gang. Hej, hej.